Lars Jacobsen med mulighed for at slå indlægget. Rammer Thorsen. Og Harden er det selvfølgelig lige i ryggen. Nyt indlæg. Tutu kommer til os, og det er så smukt. Han kroner en stor indsats her i opgøret i aften med at pande den der ned i målhjørnet forbi Petkovics arm, og dermed så står det 4-1 til FC København, og det kan han lide derude i Ståle Solbakken. Og det er også et rigtig flot mål. Ja, det er et rigtig flot mål, og også i en periode, hvor FCK har domineret, har set bedre ud i Viborg i den sidste periode i hvert fald. Og så Tutu, der som du selv er inde på, Frederiksen, kroner en super indsats i dag med den smukke scoring. Se indlægget, der kommer her. Thomas Christensen, der lige blev indskiftet, slår den rigtig flot ind til Tutu, som der stiger til værs og dirigerer den. Utrolig flot. Inden bag Petkovic i Viborg-målet. Ja, han har ikke haft mange redninger derinde, Petkovic. Det har som været lige ved næsten, og den her, den når han altså ikke ned til, men det er også flot hættet. For inden der er det Simon Nahl, der lige